Hej alle sammen, og velkommen til dagens julekalender. I dag der skal vi simpelthen se, hvad der er i julesokken til at starte med. Kan høre, det er noget lækkert. Skumdiffuser. Eller skumfiduser, ikke? Nu ved jeg, hvad jeg skal lave senere. Jeg skal spise skumfiduser, det er der vist ikke nogen tvivl om. Og det næste, vi skal til, det er, at vi skal finde ud af, hvem der gætter rigtigt på julegåden fra forleden dag. Og julegåden, det var, hvad er snemands favoritsport? Og jeg har jo fundet en tilfældig person, som gætter rigtigt, som altid. Og det blev altså den her gang Thijs, som gætter rigtigt på julegåden fra i går. Så tillykke til Thijs. Så er der en låge, der er faldet af min julechokoladekalender. Det er jo ikke fedt. Nå. Vi skal altså til at åbne vores chokoladekalender. Det er... Nej, se nu bare der. En chokolade. Og vi skal direkte til dagens julegåde. Og i dag, der er julegåden altså blevet en del sværere, fordi at I alle sammen derude er så super dygtige til at gætte alt, hvad der er, jeg nu kommer med. Så nu har jeg altså prøvet at være lidt mere kreativ og se, om I måske kan gætte den her julegåde. Så dagens julegåde i dag, den er altså, hvor mange bogstaver er der i alfabetet? Hvis I sidder derude og tror, at I ved, hvad svaret er på den her julegåde, så gå ned og skriv det i kommentarfeltet hernede under. Tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender. Det var rigtig hyggeligt, og hvis I kunne lide den her video, så giv den et like, og så ses vi igen allerede i morgen.